Ja, vi kører. Ja. Er du klar? Ja, vi kører for fanden. Okay. Du skal skrige nu. Kan du ikke lige tykke om munden? Nej. Du skal skrige nu. Det er, at de garder der er iført hammerbukser. Blandt andet. De skal i gang med sådan en race. Måske dernede og tilbage nu. Måske bare plukke en masse. Måske bare ramme. Hvad hygger du ellers, Esben? Ja. Kaptajnen og majoren er her. Det er de høje her. Ja, de står deromme. Deres GD kan man se heromme bag skyt. Jeg tror, det var gået. Okay, du skal flytte dig, fordi det kommer løbende nu. Hvem sætter vi penge på, venner? Ja, du sætter alle mine penge på... Jeg sætter på Aston. Nej, på... Jeg har ikke engang. Nej, der har bare ikke hurtigt før. Jeg sætter mine penge på Lars Morten måske. Lars Morten giver en fuld pede, tror jeg. Fuck, det bliver godt det her. Esben, er du spændt? Ja, jeg er rigtig spændt. Okay, kan du ikke sætte dig ned? Jo. Flyt dig, de kommer nu. Jeg fandt, at jeg skulle så meget instruks til. Ja, det er rimelig simpel opgave. Jeg går færdig, og alle klar, vi skal. Og så nu, så går løbet. Og hvem har taget føringen? Hvem har taget føringen? Lars Morten Sørensen ligger så foran. Lars Morten Sørensen ligger så forrest. Derovre, der har vi Lars Morten Sørensen. Og Armstrong Andersen er på vej derudad. Han er pisse god til det her. Det er et mirakel. Armstrong Andersen ligger så i front. Det er det første gang, han nogensinde har været god til noget. Armstrong Andersen er klart i front. Er klart i front. Hvem er der over til højre? Hvem er der over til Vi har problemer med bjørnskærturen over til højre. Og ja. Ej, han kommer stærkt igen. Der kommer stærkt igen. Hvem er det? Armstrong Andersen er foran. Andersen er i front. Kom du, drenge! Ej, hvem er det derovre? Det er Hartwig. Armstrong Andersen. Kom så, Lars. Armstrong Andersen. Armstrong vinder. Rigtig spændende afslutning på det her første års garderræs. Det er fortjent sejr. Og nu bliver der plukket, så medhørende må godt lige slap af. tage på ørepropper i, hvis man lytter med på YouTube. Hvad? Og det var vist det vådskud. Ja, det er jeg. Fisse. Men jeg kan dertil informere, at dem, der stadig står op, det er fordi, de nogle dræner ikke har ramt endnu. Man skal ramme med 2 stående, før man må sætte sig ned. Det vil sige, at de 5 mand, I kan se billedet lige i øjeblikket, de sutter pænt meget pæk. Det er det. Eller også har de ikke forstået kommandoen. Tak for det. Tak for det. I det danske forsvar.